Klokken er snart 6. De første medlemmer er ved at dukke op, og ved baren er det tid til en drink eller to inden middagen. Jens Bjerre hører til den faste skare ved tirsdagsmøderne. Men han er ikke den eneste med mange års eventyr på bagen. Også Ulrik Rue er kommet, hvad der ellers ikke sker så tit. Der er ikke så meget tid til at komme, desværre. Hvad laver du? De kommer med sådan lidt, der er gratis snart. Ja, det er derfor. Nej, det er mere, fordi det er min kone, der laver noget. Jeg er nødt til at passe børnene, til hun kommer hjem. Så derfor. Ja, vi vidste, du blev børnepasser, så du aldrig blevet optaget her nu. Nej, vel? Det skal da være det, jeg siger. Du ødelægge fuldstændig i mission. Jeg havde hørt om klubben, og havde sådan en ambition om, at kunne godt tænke mig blive medlem. Det måtte være det ypperligste, man kunne nå, når man nu havde sindssygt, man havde det eventuelt blodet. Og for at komme ind og ligesom gøre opmærksom på sin eksistens, så skal man ligesom komme ind i klubben. Og jeg fik så kvæg en familiemedlem, der kendte en, og så videre, blev inviteret ind til en frokost ind i klubben, hvor jeg ligesom gjorde opmærksom på, at jeg eksisterede, jeg havde noget på hjertet. Og så spurgte jeg, om det var muligt for mig at komme og holde et foredrag ind på et tidspunkt, og det blev jeg så inviteret ind til. Og det gjorde jeg, holdt et foredrag, jeg fortalte om min cykeltur og i Sahara. Og det kunne åbenbart falde i god smag. Så blev jeg i hvert fald optaget kort tid efter, i 1998. Da du kom der som yngre, end du er nu, og stod over for Jens Bjerre og alle de her garvede eventyr, du var ikke lidt nervøs? Jo, jeg var meget nervøs. Altså Jens Bjerre var jo en, jeg kendte. En af de få eventyr, der er tilbage, som jeg altid, i den gamle skole. Og han har altid stået for mig som fantastisk spændende menneske, og som en globetrotter. Han har et eller andet sted nok også inspireret mig, fordi jeg kan da huske, at jeg havde nogen, eller en af hans bøger, der var barn, der stod på min reol derhjemme. Damer og spises, der kommer mad lige, og jeg vil sige velkommen til alle sammen. Jeg synes, det er hyggeligt, at i den her kulde, at der kommer så mange mennesker. Der er mange sådan faste traditioner derinde, som bare er dejlige at opleve og at være en del af. Det er sådan meget. Man har en god fornemmelse i kroppen, når man går derind og man går hjem. Man sidder jo med nogle ældre herrer, som kan en masse historier, og som har oplevet noget, som netop for en tid, som ikke er mere. Fordi man kunne gøre nogle andre ting dengang, end man kan i dag. Altså for mig var en eventyr den Jens Bjerre-type netop med tropehjelm og khaki-shorten, som går afsted forrest med en stok eller med en riffel, og så har alle bærerne bag ved sig, og nu skal vi ud og opleve et nyt land, og så kan han kortlægge alt det, han ser undervejs. Det er eventyr for mig. Rigtig eventyr for alle vore. Men der ikke er nogen sorte pletter tilbage mere i dag rigtigt, så må vi jo redefinere, hvad en eventyr er, og så må vi så forsøge at leve op til det i stedet for. Vi havde en huspoet herinde, som var Sigfrid Pedersen, som jo er knyttet til Nyhavn. Og han skrev herinde, hvad jeg synes, at måske fortæller den mere end meget andet. Han skriver, ejer du sindet og ejer du modet til at stå ud på en vågelig færd, ruller i årene eventyrblodet, der har du hjemme blandt gutterne her. Og lige nu fokuserer jeg på en del af mit liv, der hedder at give mine børn en god, sikker og tryg opvækst, hvor jeg er hos dem omkring dem. Men det ligger ulmer, og det er der stadigvæk, og jeg ved på et tidspunkt, så er der masser af ting, der skal ses og opleves igen. Og hvad er det så, du helt præcist længes efter? Jamen, jeg længes efter at komme ud og mærke en lyde og dufte og en anden kultur og noget, som bare er fjern fra ens hverdag. Det er sådan lidt svært at forklare, hvad det er, den her følelse, man har inde i sig, men altså, jeg kan godt sætte nogle billeder på i mit eget hoved. Så jeg ved, hvad det er, jeg længes efter. Vi har været på en rejse tilbage til forsvundne verdener med eventyren Jens Bjerre. I mere end et halvt århundrede har han været optaget af buskmænd, aboriginals, kannibaler og andre naturfolk. Hans film og beskrivelser fortæller, hvordan menneskeheden levede i årtusinder før hjulet blev opfundet og før verden gik at lave. Hvis vi kigger rundt i vores egen verden, sporer man så en vis længsel efter bål, efter jagt, efter ritualer, efter at kende stjernerne, efter at kunne lægge øret til jorden og høre, hvad der kommer ude i horisonten. Jeg kan høre deadline komme, så er temalørdag forbi. Tak til Jens Bjerre.
og fortsat god aften.